Du sidder på en stol. Placer fødderne parallelt til hinanden og hvil hænderne på lårene. Slip i skulderbæltets muskler. Træk vejret dybt og kip roligt bækkenet, så du arbejder hele rygsøjlen blidt igennem. Når vi skal arbejde med halsvævelsøjlens muskler, er det vigtigt, at vi starter med at finde en god balance i rygsøjlen. Lad bækkenet komme ind i naturlig stilling. Træk vejret dybt og giv efter i de lange rygstrækkere og i skulderbæltets muskler. Læg mærke til åndedrætsbevægelsen. Ved udåndingen drej forsigtigt hovedet. Se ud over skulderen. Læg mærke til strækket. Tænk på linjen mellem ørerne. Den skal altid være parallelt til gulvet. Læg mærke til, hvordan du er i stand til at løsne, så strækket forsvinder. Bevæg roligt hovedet tilbage i midten. Giv efter og træk vejret dybt. Ved udåndingen drej til den anden side. Slip i skulderbæltet og halsvævelsøjlens muskler. Gentag øvelsen så ofte, som du har behov for det. Når du udfører bevægelsen, forestil dig, hvordan vævlerne bevæger sig i forhold til hinanden, og hvordan torntappene bevæger sig forbi hinanden. Det er vigtigt, at når du aktiverer muskulaturen, hele tiden observerer, hvordan musklerne arbejder, og at du sørger for, at de reagerer sådan, som du gerne vil have det. Bevæg roligt tilbage til midten. Luk øjnene og udfør bevægelserne langsomt. Forestil dig, hvordan vævlerne bevæger sig i forhold til hinanden. Hvordan torntappene bevæger sig forbi hinanden. Det er vigtigt, at når du aktiverer muskulaturen, hele tiden observerer, hvordan arbejder musklerne, og du sørger for, at de reagerer sådan, som du gerne vil have det. Bevæg roligt og blidt. Slip i halsvivelsøjlen og skulderbæltets muskler.